Nationalisme. Lavet af Ton, Jakob, Charlotte og Nana, første uge. Det kan godt være lidt svært at definere nationalisme som en ideologi, da det nærmere er en følelse hos folket, end det er en egentlig styreform. Men vi vil prøve. Nationalisme kan man dele ind under 2 hovedoverskrifter, eller nærmere 2 grader, da der findes en blød form for nationalisme og en hård form, hvor at begge former går ind for, at der i hver stat kun skal være ét folk, sådan så at man kan have den her nationalfølelse. Men hvor den bløde form vil prøve at bibeholde denne nationalfølelse igennem kultur og sprog osv., så går den hårde form mere ind for at sikre opdelinger blandt folk. De mener ligeledes også, at deres eget folk er mere specielle end andre folkefærd. Men jeg vil komme nærmere ind på dette senere. Ja, baggrunden for nationalismen er, at nationalismen altid har eksisteret blot som en følelse hos menneskerne. For vi kender alle godt den der følelse af, at når Danmark vinder i håndbold, så føler man sig lidt stolt. Så alle kender den her nationalfølelse. Det er bare et spørgsmål om, i hvor høj grad man går op i det. Ja. Men overordnet så er nationalismen en moderne opfindelse, da den første gang kom til udtryk som idé i 1700-tallet. Og det var under den franske revolution i 1789. Der kom ideen til udtryk i form af krav om nationernes selvbestemmelse. Og i 1800-tallet, der blev nationalismen forbundet med liberalismen på nogle punkter, og hen imod slutningen af 1800-tallet havde flere, både konservative og liberale partier og bevægelser, integreret nationalismen som en del af deres politiske program. Og i Danmark, der kom nationalismen til udtryk i 1840'erne i forbindelse med konfrontationer med Tyskland. Menneskeopfattelsen. Ifølge en nationalistisk tankegang, så er mennesket en del af et fællesskab, og dette fællesskab består af individer med samme værdier og forestillinger. Og for ligesom at sikre grundlaget for de her samme værdier og forestillinger, så er det meget essentielt, at befolkningen i en stat består af mennesker fra det samme folk. Da det her betyder, at folket har en fælles historie, et fælles religion, sprog, kultur osv. Nationalister mener også, at individets loyalitet og hengivenhed ligger til nationalstaten og er større til nationalstaten end til andre interesser. Nationalismen beskriver også mennesker som et socialt og politisk væsen, som søger sammen i grupper efter konkurrence om ressourcer. Og de her fællesskabsgrupper, de opdeles efter sprog og hudfarve, race, politiske forhold osv. Og man kan sige, at de her opdelinger, det er ligesom det primære grundlag for nationalismen som idé. Det kan også nævnes, at inden for den hårde nationalisme, der bliver ens eget folk opfattet som værende det eneste rigtige, og andre folkeslag opfattes som mindre værdige. Og den her form for nationalisme, den kom til udtryk blandt andet gennem nazismen under 2. verdenskrig. Og det var der, hvor tyskerne mente, at germanerne var det eneste rigtige folk. Og det medførte jo også, at der var flere forfølgelser af andre befolkningsgrupper, blandt andet jøderne, der i nazismens øjne var mindre værdige. Så den hårde nationalisme mener derfor, at det er vigtigt at beskytte sit territorium for at bevare de normer og værdier, som er gældende inden for nationernes grænser. Og de er heller ikke bange for at bruge vold i den her sammenhæng. Ja. Samfundssynet. Nationalismens samfundssyn fokuserer primært på, at nationen er det samfundsskabende, både socialt og kulturelt. Så nationen er det, der danner de her fællesskab, og nationen er det bedste fællesskab.
Hver nation bør have sin egen stat, og dette territorium det skal afgrænse den samlede nation. De styrede skal have den samme identitet som de styrende, det vil sige, at der kun er ét folk i hver stat. Fordi demokrati fungerer bedst, hvis alle forstår hinanden gennem et fælles sprog. Da dette medfører, at man kan diskutere de fælles problemer, og dermed oprette en fælles forståelse for hinanden og hinandens synspunkter, og så kan der skabes den her fælles følelse. Ligeledes er det hensigtsmæssigt, at befolkningen har samme værdier og forestillinger, som tidligere nævnt. Fordi et demokrati vil få svære vilkår, hvis der bor forskellige folkeslag, hvor ikke alle deltager i samfundsmæssige beslutninger, og hvor der er stor uenighed om disse beslutninger. Så kort sagt, er det nationen, der er det samfundsskabende, og det, der gør, at vi har de her kulturelle og sociale fællesskaber. Så handler det også om, at befolkningen skal have samme værdier, og det er netop gennem fælles historie og fælles sprog. Og så meget konkret, at hver stat skal have deres eget folk. Ja. Og så de her 2 grader kan man ligesom stille op på den her måde for at skabe et overblik. Den bløde nationalisme går ind for det her med, at hver stat skal have deres eget folk. Og folket skal have de samme værdier og forestillinger, og det er på baggrund af samme historie og religion og sprog osv. Fordi et fællesskab kan opnås bedst, hvis alle har samme værdier nemlig. Demokratiet får også svære vilkår, hvis der bor forskellige folkeslag. Så kort sagt, hvert folk, egen stat, dermed en fælles identitet, og det giver en fredeligere verden, mener de bløde nationalister. Den hårde nationalisme, derimod, mener også, at hver stat skal have sit eget folk. Men derudover mener de, at deres eget folk er specielt og hævet over andre, og andre folkeslag er mindre værdige, som vi så komme til udtryk gennem nazismen. De mener også, at deres eget folk er udvalgt af Gud. De mener også, at en stat kun bør have én befolkning, men de er derudover også tilhængere af en stor militær styrke, da den her styrke kan tvinge andre folkeslag ud af landet, og de er heller ikke bange for at bruge vold. Krige og borgerkrige er ofte skyldes ofte på grund af den her hårde form for nationalisme, da man gerne vil drive andre folkeslag ud af et land, eller forøge et territorium. Statens rolle. Staten i et hvert samfund bør være en juridisk institution, der er uafhængig af nationalitet og national bevidsthed. Men eftersom at nationalismen lægger meget vægt på nationalfølelsen, så mener vi, at statens vigtigste rolle i forhold til nationalistisk tankegang er at beskytte nationen. Og det består i at sikre et fælles folk, og ligeledes beskytte de fælles værdier og forestillinger. Det er ret svært at fortælle statens rolle i samfundet, eftersom nationalisme snarere er en følelse hos befolkningen, end det er en styreform. Så for ligesom at runde af med nogle nøgleord, så er det primært nationalfølelse, og så at nationen er den primære identitetsskabende faktor. Det er nationen, der ligesom skaber de her fællesskabsgrupper, både kulturelt og socialt. Så enhver nation bør kun bestå af mennesker fra det samme folk.